Velkommen til endnu en corona-andagt her fra Ramløse Annisse Pastorat, denne gang fra Annisse Kirke. Det er faktisk corona-andagt nummer 7. Og man kan jo ikke lade være med at spekulere på, hvor mange kommer der? 8, 10, 12, 22? Hvornår kan vi igen få lov til at være mange mennesker på så forholdsvis lille plads, som der er i vores kirker? Vi ved det ikke. Vi er i krise, og når vi er i krise, så sker der ting med os. Så er det typisk, at vi gør vores situation op, at vi prøver at finde på nye idéer, nye vinkler, finder ud af, hvordan vi kan komme ud. Og forhåbentlig kommer vi godt ud, alle sammen, hver på vores måde. Jeg kom til at tænke på, når jeg nu besindede mig, at jeg egentlig har ret meget været taknemmelig for. Både sådan i den nuværende situation, men også i al almindelighed. Så derfor vil jeg tale lidt om taknemmelighed. Inden jeg gør det, så vil jeg dog lige sige, at der er nogle mennesker, som det ikke giver mening, opfordrer til at være taknemmelige. Der er nogle mennesker, der er så hårdt ramt af skæbne, som er syge, som har haft så elendige opvækstvilkår, at der er alle mulige grund til at være ked af det, og til at være bitter på skæbnen. Og der kan man ikke bare komme rendende og sige, nu skal du være taknemmelig. Men alle os andre, vi kan jo vælge taknemmelighed. Jeg har som sagt meget været taknemmelig for. Jeg er for eksempel opvokset i et godt miljø, i smørklatten her på jorden i Danmark. Jeg har haft en god familie. Jeg har stadigvæk en god familie. Jeg har gode venner. Jeg har et godt arbejde. Der er meget været taknemmelig for. Man skal bare vende sig til at prøve at se på det på den måde. Med taknemmelighed. Det er jo sådan, at hver eneste øjeblik, så kan vi i virkeligheden se på vores situation og vores liv på to måder. Vi kan se på den på den måde, at det er et resultat af vores indsats. Vi har jo alle sammen gjort noget, ydet noget, taget os sammen, kæmpet for et eller andet, overvundet alt muligt. Vel har vi så. Og så kan man jo være stolt af det, og nogle gange virkelig med rette. Vi har også været tilsmilet af skæbnen, eller været ramt af skæbnens ugunst på forskellige vis. Og det kan man jo så være glad for eller brokse over. Men man kan også vælge at se på livet med taknemmelighed, som sagt. Tænk over, hvor meget man har fået. Hvor meget der bare kom forbi og tilsmilede en. Det gælder for alle normale mennesker. Og dem er der trods alt et del af her i Ramløse Annisse. At de jo i barndommen og i deres opvækst har været genstand for utrolig meget omsorg og kærlighed. Prøv at tænke på, hvor mange tusind timer, der i virkeligheden er mennesker, der har gjort noget for dig på dit glatte ansigt, uden at du sådan set havde gjort dig fortjent til noget som helst. Så har de simpelthen bare puslet og nuslet og skiftet bleer og ryddet op og lavet mad og været der og leget og grinet for din skyld. Uden at du sådan set havde gjort dig fortjent til noget som helst. Selvfølgelig gør forældre og bedsteforældre og pædagoger og lærere den slags, fordi de også kan lide det. Men vi, der er forældre og bedsteforældre, vi ved godt, at en gang imellem, så er det også rigtig hårdt. Og alligevel har vi gjort det. Selvfølgelig har vi det. Det er kun ganske få timer, vi kan huske af disse mange, mange tusind timers omsorg og kærlighed. Det er så lidt. Men vi ved godt, det har været der. Og det kan man jo starte med at vælge at være taknemmelig for. Og så vil de fleste af os jo også kunne tænke tilbage på den øvrige del af vores liv og være glade for de mange mennesker, der har hjulpet os, der har støttet os, der har været der, der har givet os kærlighed. For slet ikke at tale om naturen. Alt, hvad vi har fået af farver og lys og forår og sommer og skønne stunder, som vi bare har fået. Det er en god øvelse at øve sig i at være taknemmelig. Og jeg vil godt starte med sådan lidt, skal jeg kalde det, et damebladsfif. Jeg håber ikke, nogen bliver fornærmet. Men det er en god øvelse at starte med hver dag, inden man sover, og finde tre ting, man skal være taknemmelig for dagen, der er gået. Nogle gange skal der graves dybt i posen. Måske kan man kun finde frem til, at det bedste var, at huset ikke væltede, at sovsen ikke var brændt på. Men man kan som regel finde noget vigtigere og betydningsfuldt at være glad for. Og så lige tænk på det, inden man sover. For det er jo sådan,
at hvis man øver sig i at være taknemmelig, så bliver man så glad for det, der kommer, efterhånden som det kommer. Hvis man derimod går rundt og er forurettet, og hvis man synes, at man har krav på mere, så bliver man aldrig nogensinde tilfreds med noget som helst. Så det er et simpelt og godt råd. Og religiøst og kristent, der er det jo ikke tilfældigt, at alle bønner altid indledes med tak. Formlen for en bøn er, Herre, jeg takker dig fordi, dit og dat, nu beder jeg dig om dit og dat. Amen. Og det er en rigtig god måde at besinde sig på, hvad man har fået her i livet. Og først og fremmest, så har vi jo fået det hele for jer. Vi har ikke selv præsteret os frem i livet. Det hele er kommet. Det gode, det onde. Solen og snestormen. Revl og krat. Alt er kommet. Og det handler langt hen ad vejen. Ikke altid, men langt hen ad vejen om, hvordan vi ser på det. Og at se på det med taknemmelighed er en rigtig god idé. Amen. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Vor Herre Jesu Kristi nåde,
Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. To gyldne sommerfugle fandt hinanden, og otte gyldne vinger bar dem bort. En lille bitte skovmus fandt en anden, og de fik forårskulder i forstanden. Og livet er så alt for alt for kort. Og der skød primula og anemoner, og der skød gøgeurt af jordens land. Og der kom hundrede af millioner af mundtolat og milde blomsterkroner. Og mundtolat og milde blomstermænd. Du milde, mægtige mirakelmager, som elsker sommervugle, vinger frem. De lod al den fryd, du har på lager, så evighedens frø i tiden tager. Blandt håb og fred i alle jordens tjæl. Takker vi for kvinden og for manden, for livet der er alt for kort. For kroppen, kærligheden og forstanden, for lykken som vi finder hos hinanden. Til dine store